Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video med Food Champs Rewards. Og jeg er lige blevet færdig med at se FCK mod Ajax i Telia-parken. Nu hvor I ser den her video, eller hvor jeg optager i hvert fald. Og shit, en kamp. Hvis der er nogen af jer, der så den, skriv ned, hvad I synes om. Jeg er pænt tilfreds med resultatet. Lidt early, de scorede det udbanemål, og vi ikke får scoret flere mål, hvor jeg synes faktisk, vi har nogle gode chancer til at gøre det. Men sådan er det jo i hvert fald meget, meget tilfreds kamp. Det var bare lige kort sagt, bare lige for at komme lidt ind i det. Men i hvert fald, vi skal om Food Champs Rewards, og jeg lovede, hvis jeg ikke er nede i Elite 3, så vil der komme en straf. Men, ja, okay, det er så monthly det her. Ja, jeg fik sølv 1 i monthly. Og grunden til, at jeg fik det, var på grund af, at jeg missede 2 weekender. Jeg spillede ikke 2 af weekenderne i sidste måned, så det gjorde det. Men ja, som jeg skulle til at sige, guld 2 fik jeg altså. Og grunden til, at jeg ikke ville tage en straf alligevel, var på grund af, at jeg fik 6 disconnects i alt i sidste weekend. Det var fuldstændig sindssygt. Hver gang jeg kom ind til en kamp, selvom den havde 94 streger, så laggede det. Og det viste jeg også på stream, så hvis I ikke følger min stream, der er link nede i beskrivelsen, så kan I gå ind og follow den. Og det medfører sig i, at jeg ikke tager en straf, hvis vi går hen og og selvfølgelig får nogle disconnects i den her weekend, der kommer. Så vil jeg i hvert fald love, der kommer en straf, hvis det er. Og hvad det skal være, det ved jeg ikke endnu. Men I må meget gerne skrive noget, hvis det er, de har nogle der. Så vi er inde i guld 2, men får altså 45.000 coins og 3 pakker gør godt med. Lige inden, så synes jeg, vi lige skal gå ind og kigge på vores hold. Det som jeg altså viste de sidste. Jeg har, ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg tog målmand ind her. Men jeg havde Botland ned på mål, som I nok ved. Holdet spillede fantastisk, og Lukaku, som jeg havde store forventninger til. Lad os bare kigge på en stats. I skal tænke på, at der er 6 disconnects, altså 6 kampe, hvor jeg efter måske, lad os bare sige 10 minutter, er disconnected. Han har 44 kampe, 42 mål og 19 assist. Det var fuldstændig sindssygt. Han lagde en smalling ned, og han spillede så sindssygt godt for mig. Han var så sindssygt god. Og han gjorde det faktisk bedre end mange af mine. Jeg tror faktisk, han var den bedste spiller i den weekend for mig. Sanchez som sædvanligt 184 mål, 184 kampe, 162 mål og 90 assist. Det er altså også i orden. Lallana var fantastisk at spille med. Han havde ikke så mange mål og assist, men han spiller også bare godt med den 5. januar weekfoot. Og det samme med Eriksen selvfølgelig. Så den her performance for det her hold er sindssygt godt. Og hvis I vil se, hvordan mit hold kommer til at se ud til næste weekend, så kan I i hvert fald bare lige kigge her, og sådan kommer det altså til at se ud. Jeg ved godt, der er nogle af spillerne, der mangler, men dem har jeg ikke lige været ude at købe endnu. I hvert fald, vi har en Rose på grund af, at han linker op med Debille. Men vi kan da bare lige starte fra bunden i hvert fald. Dreher på mål, det er der ingen tvivl om. Rigtig god keeper og så videre. Så har vi Kyle Walker, nok den bedste højreback i spillet. Ikke upgrade, I know, men jeg føler ikke, der er nogen forskel. Smalling og Aspilicueta i forsvar. Aspilicueta stats med det her informkort er sindssygt godt. Og han har virkelig spillet godt for mig, når jeg har haft ham. Det samme med Smalling selvfølgelig. Kante, som sidder vanligt på sådan en defensive midt, han gør det bare sindssygt godt for mig. Den billede har været fantastisk for mig, når jeg skulle lave genpres på folk. Så det er altså bare noget, jeg virkelig elsker at spille, der gør. Så en Tolisso herovre, hans indeform, og den ser gal ud, altså virkelig, og han har masser af fysik, høj work rates, så en spiller, jeg i hvert fald glæder mig rigtig meget til at bruge, det er blandt andet ham. Han er over 80 i forsvar også, han ser ud til at være en rigtig god center med der her, som bare både kan være i offensiv og i defensiv. Hvis vi går videre, så har jeg min Fekir swap chance tilbage, og lige til at starte med, så vil jeg i hvert fald lige spille ham på offensiv midt, og som I kan se ud på statsene, I skal tænke på, at de her stats er taget ud fra også nogle af hans super subs. Det vil sige, hvis det er, at vi skal sige fuldtidskampe, har han nok spillet 100 kampe fuldtid. Og de andre har været super subs. Og der har han gjort det pænt godt, som I kan se. 85 mål og 54 assist. Det er altså rigtig, rigtig god. Okay, han spiller rigtig godt. Lige til at starte med Brian og kamp på offensiv. Det kan også være, at vi rykker ham med op på offensiv, som alle har set i Squad Building Challenge, som jeg er i gang med at klare lige nu. Jeg har klaret 4 eller 5 af klubberne. Og jeg skal altså have klaret dem alle inden i morgen, hvor I ser den her video. Og så har jeg en Sanchez, som spiller op på 8 kemi, og det ved jeg godt, der er mange, der siger, hvorfor det er sådan, jeg kan bare ikke mærke forskel. Ja, altså alle får faktisk fuld kemi, undtagen Sanchez. Jeg tænker, altså med det her kort her, så mister han lige lidt på sit Hunter-kort, men ellers så ser det bare galt ud, synes jeg. Og Lacazette scorer en chance, og Sanchez op i angrebet. Det jeg godt kan lide ved Lacazette, det er, at han er hurtig, god i skud, også god i aflevering, rigtig godt i dribling, men også fantastisk i physical, som jeg virkelig elsker at have deroppe i angrebet. Så en spiller, jeg glæder mig rigtig meget til at bruge, det er ham og Tolisso. Altså virkelig, Tolisso er også en, jeg ser meget frem til at prøve. Men i hvert fald, sådan ser mit hold ud, og så må I skrive ned under, eller måske link til et footbindhold, eller et eller andet foothold, hvordan jeres hold ser ud, eller I kan bare skrive ned i kommentarerne, så vil jeg da måske kigge på dem, og hvis der er, de synes, der skal komme nogle ændringer inden weekend league, så vil jeg prøve at se, om jeg kan svare på det. Men uden tvivl, så er der meget pres på Lacazette, blandt andet. Jeg bruger trods alt mange penge på, at jeg kan få ham i låst,
Som det er dumt, det ved jeg ikke, men nu må vi jo se. I hvert fald rigtig godt hold, i hvert fald jeg glæder mig super meget til at prøve. Men i hvert fald, som I kan se her, så har vi altså pakkerne, og vi har en 25k pakke. Så har vi i hvert fald, hvad jeg tror, ikke sikkert, en 35k pakke. Hvad jeg tror det er, der er nogen, der siger nogle gange, det er en 55k pakke eller et eller andet. Jeg mener, det er en 35k pakke, og så må I sige, hvad I ved derude. Jeg er åbenbart en premium sølvspiller pakke, jeg ved ikke, hvorfor jeg har fået den. Og så har vi en sølvindform, så... Ja, altså, de giver nok ikke meget mening at åbne foran, men vi kan da bare lige se, hvad vi får egentlig ud af dem. Lad os se, hvad får vi i sølv her. Vi får en fra Portugal. Hvis vi kan få en fra den franske liga, som går for en del, så kan det faktisk godt være, at jeg kan bruge ham jo. Så det får vi ikke umiddelbart, hvad jeg ser. Nej, det gør vi ikke. Og ja, vi gemmer ham selvfølgelig bare til scorebillingschance for en sikkerheds skyld. Og så var vi på sølvindform. Jeg glæder mig faktisk lidt til at se, hvad vi får, Bruna. Jeg ved ikke, om der er sølvindform, så chancen for, at vi får noget godt, er selvfølgelig meget, meget lav. Men lad os da lige se, hvad vi får af sølvindform. Vi får en... Jeg kender i hvert fald ikke ham der. God shooting, men uden tvivl en spiller, der bare skal stå til pynt i klubben selvfølgelig. Så derfor fik vi også åbnet sølvindform, og ja, det var i hvert fald de to pakker. Jeg ved ikke, hvor sølvspillerpakken er fra, men i hvert fald, vi skal videre til... De her tre store pakker, som jeg glæder mig utrolig meget til. Og lige inden vi selvfølgelig skal ind til dem, så skal vi da lige kigge på et Team of the Week hold, som er ude lige nu, som ser sindssygt ud. Og en ting, jeg undrer mig, hvorfor fik Messi ikke en indenfor? Han lavede 2 mål og 2 assist. Jeg ved ikke, om det er noget med det der med PES og alt muligt med, at han har et partnership med det. Det er min teori, kunne det godt sagtens være. Men i hvert fald, vi har en Umtiti. Nu nævner vi bare lige dem, vi vil have i hvert fald. Vi har en Umtiti, vi har en Koulibaly, vi har en Perisic. Det der kort der, hvis det kommer under sådan 200k, måske, det gør det nok ikke, så skal jeg prøve ham som striker på et tidspunkt. Hold kæft, nogle stats han har fået. Jesus, og så har jeg også, han har sådan 93 stamina eller et eller andet. Høj middel i work rate, 5 stjerner week foot. Det ser sindssygt ud. Og Nartovic på højre kanten, også høj spiller, okay pace, god shooting og god dribling og sindssygt physical også. Vi har en Benzema her på offensiv, som også har fået sindssygt kort. Men en ting der undrer, hvorfor kan ham og sådan som Griezmann få en IF i der liga, når det er Messi kan få noget, han har fået 2 mål og 2 assist igen. Giver ikke rigtig nogen mening. Så har vi også en Aubameyang op i angrebet af 98 pace, 89 shooting, 84 afvæg, 86 dribling og 80 physical. Altså det der kort der, det ser så ulækkert ud, men et kort, jeg synes, der ser lidt mere ulækkert ud, selvom han måske ikke har lige så meget pace, det er altså en Griezmann. Hold kæft, et kort, han har fået sig. Shit, det ser altså bare sindssygt ud, og går også over for sådan 1,2 millioner, tror jeg det er. Så uden tvivl også et kort, der kunne overveje at prøves i hvert fald i en draft, måske hvis der er vi heldige. Rigtig, rigtig, rigtig fornemme spiller. Også en, hvad der er, Roberto Firmino på... på bænken sammen med en Immobile. Altså to spillere jeg også godt rigtig godt gad have, hvis det var. Og der er faktisk også Martinez, men han kommer ikke til at gå rigtig for noget. Så et sindssygt Team of the Week i min mening i hvert fald. Og ja, jeg gik lidt hurtigere igennem nu, grund af der nok ikke særlig mange der gider at se der, men det må I da skrive noget i kommentaren. Jeg synes i hvert fald bare at vi skal springe ind til pakkerne. Og ja, i hvert fald ud til den første pakke, som bliver en sjældent guldpakke. Kan vi få noget godt i den her weekend her? Vi får guld 2 rewards, så jeg skal selvfølgelig ikke forvente det store, men jeg har fået noget godt på et tidspunkt i hvert fald med dem. Og vi får faktisk en Tolisso, han er dog ikke inform. Det er faktisk Larry. Prøv at overveje, hvis vi har fået hans inform nu. Det kunne faktisk have været virkelig sindssygt, men det bliver dog ikke lige det kort, jeg kommer til at bruge den her weekend. Tolisso, det håber jeg selvfølgelig går, og får faktisk også en Bolo, som desværre går for noget mere, men uden tvivl en decent pakke, også noget score fitness og så videre. Det her kan jeg ikke rigtig bruge sådan noget, så det vælger jeg selvfølgelig at takke nej tak til. Men i hvert fald, altså, der er mange gode spillere, vi kan i hvert fald også bruge Premier League træner. Rigtig, altså score fitness kontrakter, det kan jeg bruge til noget. Spilleren kan jeg bruge til score building challenge, så det er pænt tilfreds med. Så en decent nok pakke her til at starte med. Og ja, så må vi bare springe ind til næste. Og håber vi i hvert fald bare kan få en walk-up, måske en inform. Jeg ved det ikke, lad os se. Hvad får vi? Får vi noget godt? Det gør vi ikke den her gang. Får vi en... Okay, vi får faktisk en okay flare. En okay flare. Lad os se. Martes får vi. Vi får en Martes, kan jeg se her. Se, okay, det er sgu i orden, det der. Altså, det tager jeg sgu gerne imod. Martes, 85 rated. Det tager jeg gerne imod. Det er godkendt. Det er rigtig godkendt endda. Batra får vi også read. Det ser decent nok ud. Jeg ved ikke engang, hvad Martes han går for med. Jeg tror ikke, han går for så meget. Og han går alligevel. Han går for de 10k. Ved du hvad? Det er sgu i orden. Og jeg kan godt... selvfølgelig, altså, jeg kan bruge alle coins, der skal til. Lige nu, grund af, jeg har trods alt den her, hvad det hedder, scorebillingshjælpspiller, kan sætte, som jeg skal klare. Så uden tvivl, en spiller, jeg helt sikkert kan sælge for
for nogle coins. Og det kan jeg sikkert også for dem her. Og i sidste ende så bliver jeg sikkert sådan noget med at jeg rydder op for hele min klub, hvis det endelig er, at det er nødvendigt. Stamford Bridge får vi også. Nej tak. Tulisen, nej tak, nej tak, nej tak. Og dem kviksælder vi bare. Og som 4 score findes igen. Masser af rare kontrakter her. Det er altså også bare lækkert at have i klubben, når det er, at du spiller Weekend League. Og masser af score findes, så du i hvert fald ikke skal køre på mere end, end et hold. I hvert fald, vi skal ind til den sidste pakke. Vi fik en 85 rated den her. Ved du hvad, det skulle godkende. Og kom så i, giv os noget godt for en gang skyld. Vi har virkelig brug for noget. Jeg ved godt, Marnes var godt, men vi har brug for noget sindssygt. Vi har brug for en inform. Vi får ikke særlig tid til inform, så nu, yeah. Kom så i, yeah. Gør det godt for os. Kom så, vi gør det, og vi får ingen walkout. Desværre får vi en decent. Vi får en inform, ja tak. Og hvem er det, vi får en, jeg ved ikke, hvem det er. Det er okay. 56 page, jeg gætter på en discard. Men det er fandme i jorden det der, det tager jeg sgu gerne imod. Vi får også en Aurelina, som faktisk er så meget populær for nogen om bare. Men vi får en inform, hey, jeg bad om inform, jeg fik en inform. Så jeg skal ikke klage over, hvor han går for en discard, gætter jeg vel på. Ja, altså prøv at se, han er allerede nede og koste 11k. Så han kunne faktisk godt blive discardet for 10k, det kan jeg lige så godt. Hvem har vi ellers her? Vi har ikke rigtig nogen, men vi har masser af rare kontrakter, masser af rare score fitness. Også et hvad det hedder, helbredskort, som vi selvfølgelig også skal bruge til Weekend League. Tuliso, nej hvad det hedder, Lyons, hvad det hedder, trøjer, som vi ikke rigtig kan bruge til noget. Leicester skal vi heller ikke. Og så kviksælder vi egentlig bare det, og vi kan heller ikke bruge den her Stadion til noget. Tænker, der er skygge på, det er jeg ikke så vild med. Men jeg bad om inform, og jeg fik en inform. Og ja, nu bliver vi så nødt til at kviksælde. Men ved du hvad, jeg tager sgu gerne imod det. 10k igen i banken, jeg gør det på grund af, ellers så tager de taxene i EA, og så kommer faktisk næsten til at tage på det, så jeg kunne lige så godt gøre det der. I hvert fald, jeg gemmer alt i klubben, og yes. Og så er vi altså tilbage igen. I må meget undskylde for, at mit kamera lige hurtigt gik ud her. Jeg har meget problemer med det her med kameraet her for tiden. Det må jeg godt nok ændre. Men i hvert fald, vi fik en Martis, vi fik en inform, jeg bad om en inform, vi fik en inform, så jeg skal ikke klage overhovedet. Vi fik tjent 25k hjem plus de 45k, så en 60-70k i banken. Vi er klar til Weekend League, vi er klar med mit hold i morgen i hvert fald. Og så regner jeg også med at streame i weekend, så mange gange går ned og follow min Twitch, det betyder sindssygt meget i hvert fald. Så tror jeg det var alt for min side af, I må meget gerne skrive noget om hvad I har fået jeres rewards. Og ja, ellers var det alt for min side, tusind tak fordi du selvfølgelig gør os med. Husk selvfølgelig at smide like for videoen. Subscribe til, hvis du er ny. Og ellers, så er der gerne en sin, vi ses til næste video. Hej hej.